Jeg hedder Kim og er indehaver af Realmæglerne i Præstø. Det er blevet forår, og hvis du også vil have solgt dit hus, så har vi et par gode anbefalinger til dig. Det vil altid være dejligt på en fremvisning, at der er lyst. Det vil sige gardiner trukket fra. Lys må meget gerne være tændt. Der skal dufte dejligt i huset. En bolle i ovnen dufter altid dejligt. Det kan være, at der er en opvask, der lige skal fjernes. Især hvis der er hund, så er det rart at få luftet ud. Nogle ret simple ting. Generelt at få ryddet op. Udenfor, jamen der kunne det være, at græsset selvfølgelig er slået og dufter af nyt græs. Det kan også være, at indkørselen har lidt for meget ukrudt, der lige skal kigges på en gang. Står der på sort skraldesæk, få dem lige væk. Nogle ganske simple ting, der faktisk ikke rigtig koster noget, men som kan give en bedre pris rent faktisk, og måske også, som vi ser det som mægler i hvert fald, en kortere liggetid i markedet. Alt sammen noget, der kommer dig til gode. Og en vigtig ting, en tår kaffe dufter altid dejligt, når man træder ind ad døren i et hus.